Hvad er coaching? Coaching er en metode, som kombinerer mange af de psykologiske metoder, som eksisterede før coaching, og selvfølgelig stadigvæk eksisterer i dag. Coaching er en metode, hvor vi henter inspiration fra både sportens verden, fra forretningsverden og fra psykologiens verden. Og da den opstod, var det tiltrængt, fordi at det, der havde været hidtil, var mere metoder, hvor vi blev fortalt, hvad vi skulle gøre, i stedet for at blive stillet spørgsmål. Og begge dele har selvfølgelig sin plads. Jeg har personligt draget stor nytte af metoder, hvor en vis mentor eller terapeut fortalte mig, hvad jeg skulle gøre. Men jeg har også draget en kæmpe nytte og fået dyb selvindsigt fra coachingens metode, som handler om, at en dygtig coach eller mentor stiller mig spørgsmål, så jeg reflekterer. Så hele coachings udgangspunkt tages altså i, at du har svaret. Du ved, hvad du vil. Du ved, hvad dit næste skridt er i dit professionelle eller personlige liv. Ikke os andre. Og det kan jo næsten være sådan lidt angstfremkaldende. Du tænker, jeg vil bare ønske, at nogen kunne komme og fortælle mig det. Det ved jeg godt. Men prøv at høre her. Selvfølgelig er det dig, der ved, hvad du skal. Hvis nogen fortæller dig noget andet, så mener jeg, at du skal gå i den modsatte retning. Fordi du ved, hvad du skal med dit liv. Du ved, hvad der er rigtigt for dit arbejdsliv. Og du ved, hvad der er rigtigt for din virksomhed, hvis du er selvstændig. Så. Coachings metode tager altså sit udgangspunkt i en lang række spørgeteknikker og afklarende teknikker, som jeg kommer til at lære dig lidt senere, som hjælper dig som coach og dig, der bliver coachet, altså dig som klient, i at reflektere over nogle dybe, helt præcise spørgsmål i hjælp af en 6-trinsmodel. Så coaching er altså en metode, og man kan sige, at det den har som formål er, at ikke gå i indhold. Og med det mener jeg, at mange metoder har jo et budskab, de skal igennem med. Altså det kan være, at hvis du for eksempel er hos en terapeut, der arbejder systemisk eller kognitivt, eller med skyggesider, eller hvad det nu end måtte være, jamen så har de jo ligesom et budskab, som de kommunikerer og hjælper dig med at integrere. Det har coaching ikke. Coaching er en form, som du kan sætte rundt om det indhold, du skal hjælpe med. Lad mig lige forklare det mere. Jeg har som coach været ude i at coache i store verdensomspændende konsulentfirmaer, hvor jeg ikke vidste noget om deres metode. Jeg har været ude at coache i børnehaver, hvor jeg ikke vidste noget om den måde, deres pædagogiske tilgang. Jeg har coachet i Grønland, hvor jeg ikke vidste særlig meget om den grønlandske kultur og næsten ikke noget. Jeg har coachet i USA og i Danmark og i Spanien, hvor jeg ikke som sådan vidste noget om indhold. Men det, jeg er ekspert i, og det, jeg vil hjælpe dig til at lære en masse om, er, at jeg er ekspert i at sætte en form rundt om det indhold, som du skal have hjælp med. Så at dem, jeg coacher, sidder, og de er ikke egentlig eksperterne, de er helt klart eksperterne på deres område. Så jeg ved ikke noget om, hvordan man, lad os sige, et vindmøllefirma, som jeg har været ude og coach i på et tidspunkt. Jeg ved ikke noget om vindmøller. Ikke særlig meget i hvert fald. Og det skal jeg heller ikke som coach. Men jeg ved noget om, at når vindmøllefirmaet har en udfordring med en konflikt, eller har problemer med at være så motiveret på teamet, eller ikke ved, hvad de skal med deres næste projekt, fordi det ikke er blevet helt afklaret på en præcis nok måde, eller der er problemer med relationerne, så ved jeg, hvilke spørgsmål jeg skal stille, for at få dem til at blive klar over, hvad de skal gøre og ikke at gøre. Og sådan er det i forretningssammenhængen, sådan er det også i privaten. Måske du kender det der med, at naboen kommer og siger til dig, hey Sofia, du bliver jo virkelig løb om morgenen, inden du kører børnene i skole. Det er så fedt at løbe, og man kommer bare i så mega god form. Og lige meget hvor mange gange min velmenende nabo kommer og siger det til mig, så begynder jeg ikke at løbe. Men hvis min velmenende nabo en dag kommer og stiller mig et spørgsmål, som vækker mig, og som virkelig for eksempel siger, hey Sofia, har du tænkt over, hvad det vil koste dig om 10-20 år, hvis du ikke begynder at træne nu? Og har du tænkt over, hvad det vil give dig, hvis du gør? Et af de mange coachende spørgsmål. Så hvis min nabo stiller mig sådan et spørgsmål, så sker der pludselig noget andet. Og det er den nummer et forskel fra coaching og andre måder at arbejde med det menneskelige sind. Det er, at som coach bliver du trænet i at kunne høre, hvilke spørgsmål du skal stille for at hjælpe det menneske eller det team, du sidder overfor eller står overfor, med at bryde sine mønstre og komme i mål og gøre det, de gerne vil, eller det, de
skal. Det er et håndværk. Jeg plejer altså at gøre sådan her, når jeg underviser vores coaches, fordi coaching er ikke på den måde noget, der foregår op i vores hoved. Coaching er noget, der sker, når mennesket eller teamet handler på det, I har afklaret coaching-sessionen. Så det vil sige, det er rigtig vigtigt, når jeg uddanner coaches, at du lærer at faktisk coache. Så det ikke bare bliver endnu en metode, endnu en teori, som du sikkert har mange af allerede, om det menneskelige sind og det at arbejde med mennesker. Men det faktisk bliver noget, du bruger. Og derfor så er coaching meget konkret. Det er en række konkrete værktøjer, hvor jeg kommer til at introducere dig til grundmodellen i det her forløb, de 6 trin. Men der er rigtig mange af dem på vores uddannelse, hvor vi træner dig i en række konkrete værktøjer, som passer til forskellige problematikker i et menneskeliv, om det så er life coaching eller business coaching. Coaching som fundament er et fag, hvor man ikke rigtig kan diskutere, om det er coaching eller ej, fordi coaching er defineret fra ICF, altså International Coach Federation's side. Og det er lige nu den største brancheorganisation, vi har, med allerflest lande og allerflest engagerede coaches på verdensplan. Og det vil sige, coaching er defineret derfra, så man nogle gange hører, at man ikke kan sige, at coaching er beskyttet, så det er helt rigtigt, for der er faktisk en ret stor og omfangsrig organisation, som har gået ind og defineret, hvad coaching er eller ikke er. Og det vil jeg dele med dig i det her forløb. Således at du ikke kan falde i sådan en fælde, der hedder, at man ikke kan definere det, for det kan man godt. Og det er vigtigt at sige, fordi en grunduddannelse i coaching lærer dig at stille spørgsmål og motivere i hvilken som helst kontekst du vil. Det vil sige, at du kan bruge det som leder, du kan bruge det som pædagog, som jeg nævnte før, du kan bruge det som grafiker, du kan bruge det som privatperson, du kan bruge det som politiker, du kan bruge det som mekaniker, du kan bruge det som journalist, du kan bruge det som psykolog, du kan bruge det som læge. Vi har i Sophias Hus uddannet snart sagt alle fag, fordi at det vi uddanner dig i er en metode, hvor du så putter indhold i, og det er rigtig vigtigt at huske på. Når du så har din grunduddannelse, som selvom den hedder grunduddannelse, er ret grundig, så kan du så specialisere dig og blive konfliktcoach, eller life coach, business coach, team coach, skyggecoach, relationscoach, alle de her forskellige specialer, vi har. Vi har 10 forskellige specialer hos os. Men først og fremmest din grunduddannelse. Der du får din metode, og din metode er sammenlignet med andre coachuddannelser på verdensplan på samme niveau, fordi vi ligger under nogle helt specifikke, skrappe krav fra ICF's side omkring, hvad sådan en coachuddannelse skal indeholde. Og det er også det, jeg introducerer dig for i det her forløb. Coaching hjælper og flytter mennesker fra A til B. Det vil sige, hvis et menneske er her og ønsker at komme herover, fordi mennesket sidder fast, eller teamet, eller virksomheden, eller hvad det nu end måtte være, eller parret, eller hvad det nu er, du coacher, jamen så har du lært, når du er færdig som coach, en række metoder, og du lærer allerede det her forløb en ret vigtig en, nemlig din grundmodel, så har du lært en række metoder, som hjælper den, du coacher, dem, du coacher, i at tage rejsen skridt for skridt herover til at kunne komme i mål med det, de ønsker. Og det er altså ved hjælp af afklarende teknikker, spørgsmål, og man plejer at sige, at coaching er 80% spørgsmål og 20% dele med et formål. Og hvad betyder det? Dele med et formål betyder, at du deler historier eller metaforer, som du kan mærke giver mening for dig i konteksten.